fundet ud. Hej, Ole Tistrup. Det er alt sammen de der stumme socialkommentarer og minik. Det er sådan, du ved. Sådan er det. Stuart, han er big spinner. Hvad sagde det, Emme? Nå, jeg skal knalde en af jer, hvis jeg er sådan nogle tumper. Ja. Let's go, party. Jeg dranker, jeg drikker vodka. Og så er der endnu andet. Bang. Ja, det må I undskylde. Ja, sådan noget, børn. Det kan I da godt finde på selv. Skal I altid være sådan nogle forbandede pulehoveder? Nu skal jeg give jer en pappanæve. Han tager kølen af. Så kan I fandme være dummere end Egon Olsen.